Det er Martin Fejl om Android. Den video her skal handle om browser på Galaxy Nexus. Grunden til, at jeg laver en browsertest, det er fordi, at jeg gerne vil følge lidt op på den video, John G. han har lavet for mobilsiden. Han har lagt op, hvor han i hans overskrift skriver, at så dårlig er internetoplevelsen på Galaxy Nexus. Jeg vil ikke modbevise nogen ting, men jeg vil gerne have lov til at vise, hvad min holdning er til browseren i Galaxy Nexus. Og i den tilgang har jeg valgt at tage HTC Sensation med indover, så I på den måde har muligheden for at sammenligne lidt. Da jeg ikke synes, at man sammenligner styresystemer på kryds og tværs. Det gør man selvfølgelig, når man står og ser, hvilken styresystem man gerne vil have til at være på sin telefon, man skal have i fremtiden. Men browsertest i det tilfælde her, der synes jeg, det skal være Android mod Android browser. Og i det her tilfælde, der er det så Gingerbread 2.3.4 og Ice Cream Sandwich 4.0.1. Jeg har fået nogle internetadresser, som jeg er blevet spurgt efter, om jeg ikke vil prøve at teste her i anmeldelsen eller i browsertesten, og det vil jeg selvfølgelig prøve at gøre så godt jeg nu kan. Og den første jeg vil starte ud med, det er en af mine egne, og det er UCTV. Og vi kan lige prøve at gå tilbage her, fordi det var egentlig ikke meningen, at den skulle starte op med det samme. Jeg har været inde og tast alle adresserne, sådan at de lægger der, sådan at det går lidt hurtigere, så I ikke skal vente på, at jeg får tastet alle adresserne ind. Fordi om det er første gang, den indlæser hjemmesiden, eller om det er fjerde eller femte gang, det kan et eller andet sted være underordnet, fordi det er stadigvæk den oplevelse, man får, når man har telefonen i dagligdagen. Og som man kan se her, så starter Flash UCTV. Det er fordi, jeg kører på bredbånd og internet fra UC, så jeg har mulighed for at se det via min internetopkobling trådløst herhjemme. Det ser ikke rigtig ud som om, at den vil starte op herovre. Vi prøver lige at lave en opdater her. Og fuldskærms, det fungerer også rigtig godt. Og det skal selvfølgelig lige siges, at selve afspilleren her på UC, det er jo ikke beregnet til at skal bruges på en smartphone, men det kan, og det fungerer, hvis man har lidt snille her. Nu kan vi lige prøve at snuppe en anden kanal. Altså, lige de første 2-3 sekunder, der skal han lige indlæse, der kan det godt lige gå lidt hurtigt, eller se lidt spøjst ud, men derefter så kører det. Jeg har selv set UCTV rigtig ofte på Galaxy Nexus her de sidste par dage, når jeg lægger ind i sengen, eller hvis kæresten hun ser en af hendes yndlingsprogrammer, og jeg gerne vil se noget fodbold, eller håndbold, eller hvad det nu lige har været. Men jeg kan ikke rigtig komme til at teste det herovre på, synes, kunne det godt se ud som om, for det er sådan ligesom om, den ikke rigtig vil. Og her kan man jo så sige, at ja, det plejer at virke herovre, og det er netop det, jeg gerne vil ind på, det er, at det er Flash. Ikke at Flash er hverken god eller dårlig. Det er en valgfri ting, som man kan vælge at have på sin Android-telefon. Og i det tilfælde her, der er det Ice Cream Sandwich med Flash, der fungerer super godt. Gingerbread med Flash, no go. Det ser jo ikke ud som om, at det er vel nogle ting lige nu. Så det gider vi ikke at bruge mere tid på. Men i hvert fald kan man sige, at her var der flinke problemer på Ice Cream Sandwich. Nu kan vi lige tage en af de adresser, som jeg er blevet spurgt efter, som jeg ikke vil prøve at tjekke. Og det vil vi selvfølgelig. Og vi prøver at trykke go. Umiddelbart ser det ud, som om Galaxy Nexus herover er... Jo, den blev først færdig herover, og så kom HTC Sensation, men det er sådan ligesom om, den mangler noget her i sit billede. Det kom der, det var, ved jeg ikke lige, hvad det skyldes, men men i hvert fald som udgangspunkt, så kan man jo se herover med det flashindhold, der nu er, at det kører altså bedre, end det gør herovre på Gingerbread.
Nu kan vi lige prøve at tage nissebanden på dem begge to her. Det er sådan en dejlig julekalender. Men nu skal vi se her. Og vi kører op i fuldskærms. Sådan. Og sådan. Vi kan lige prøve at spole lidt her, hvis jeg kan ramme den lille. Men så kan det være, at jeg må hoppe direkte. Det måtte jeg. Det er nemlig ikke altid, man må det. Nogle gange så skal man have fat i den lille kørsel der, og så simpelthen flytte med fingeren. Men jeg måtte gerne, så det var jo perfekt. Hvis man lægger mærke til det, så kan man se, nu prøver jeg først at indlæse her, eller flytte herover, så bagefter her. Det er ligesom om, det går mere kvik herover, end det gør på Sensation. Nu synes jeg ikke lige, jo der. Men i hvert fald, så synes jeg, at flash, det er acceptabelt på dr.com. Ja, det er dk-nu. Det var en af de adresser, jeg var blevet spurgt efter, men jeg ikke lige ville prøve her. Så kan vi lige hurtigt hoppe videre til næste. Eller også, nu ser det ud, som om den er kørt fast herovre. Vi prøver lige at gå helt tilbage. Og vi tager en adresse mere her, som vi er blevet spurgt efter, om vi ikke lige vil prøve at teste. Så skal jeg så også lige ramme rigtigt. Det vil nok være det bedste. Og vi trykker go her. Her var det Sensation. Nej, jeg tror faktisk, de var færdig på samme tid. Det nåede jeg desværre ikke lige at se. Det kan være, at I kan se det i videoen. Men umiddelbart så det faktisk ud som om, at de var lige hurtige. Her virker det også som om, at det kører mere glidende, end det gør herover. Det hakker lidt mere i det herover. Kan vi lige prøve at gå herop i top. Og så scrolle ned på begge to. Nu er det lidt svært, når man skal styre to på en gang, men vi kan lige prøve at zoome, og igen. Og sådan der. Og det samme har man også, kan vi lige prøve at zoome ud her, og så dobbelt tab her. Vi kan prøve at zoome endnu længere ind, og så prøve at scrolle her. Og det er også en af de ting, som John han sagde i videoen, at det hakker helt vildt. Og det kan også godt være, at det gør det på Ekstra Bladets hjemmeside, men det er så også den næste side, vi vil prøve at gå ind på her. Men igen, i mine øjne, der er Ekstra Bladet en flashfixeret hjemmeside. De har virkelig rigtig meget flash på deres hjemmeside, så det er da helt sikkert en god hjemmeside og teste flash på. Men jeg synes bare, det var lidt en skam, at John han ikke testede lidt flere hjemmesider med flash, end han gjorde. Og vi trykker go. Herover der skal vi lige have den fulde oplevelse. Og Sensation var færdig, men det var Galaxy Nexus også, så hvis Galaxy Nexus havde indlæst den fulde først, så tror jeg faktisk, at den har været lidt hurtigere. Men her kan I jo se det, John han snakker om, at det ikke er helt vildt godt. Og det er jo netop det, jeg gerne vil prioritere. Det er jo, at som han siger i videoen, at hold op, en dårlig browseroplevelse, man får på Galaxy Nexus. Og det er jo i princippet også korrekt, men Flash er jo noget, man kan installere eller være.
Og i det tilfælde her vil jeg ikke give, du kan se, jeg er opdateret lige hjemmesiden, og det gjorde jo faktisk, at det meste af indholdet på hjemmesiden kom. Og nu kan vi da prøve at zoome ind her, som John han gjorde i hans video også. Og ja, det kører da ikke flydende, men jeg synes da ikke, det hakker lige så meget, som det gjorde i hans video. Men det er klart, der er vildt meget flash på BT's hjemmeside. Herover, der vises hele hjemmesiden. Og det kører jo super godt. Det gør det også herover. Der mangler bare lige lidt indhold på siden. Men jeg synes, der er mere indhold på hjemmesiden her, end der er i den video, vi så med John G. der. Men det er det, jeg mener, at ved Flash på Gingerbread, der har været mange opdateringer, siden det udkom. Og man skal tænke på, at Flash på Ice Contenders, det er jo den første udgivelse, og der er ikke nogen, der ved, om Adobe lige nu sidder og fifler i krogene med at komme med nogle rettelser, og det kan jo være, at det gør, at Flash for eksempel på BT's hjemmeside kører super godt. Og hertil vil jeg selvfølgelig sige, at skulle det være tilfælde, at der kommer nogle rettelser, der gør, at